med sejren. Jeg starter meget, som vi snakker, vi vil fandme gerne rose jer. Det var en af de sværeste kampe at spille mod, fordi de står så lavt, og vi får svært ved at spille udenom dem. Vi kom fandme igennem det. Det er fandme ros. Og husk, hvad I snakker om i halvlejen. Tålmodighed. Det skal nok lykkes på et tidspunkt, og I gik bare ud og præsterede. Det er kraftedeme flot. Spillet var ikke poleret, men vi har 3 point mod Torby, gutter. Tillykke med det, der skal. Cheftræner, han giver et point til hver. Så op for det. Det er fredag! Kom ud! Kom så! På med ro! Find med ro, mand! Jeg har prøvet det her! Er vi klar, gutter?